Endelig kan du få din helt egen hyggefis t-shirt, hoodie eller musemotte. Find det lige nu på bedunder.dk. Emil, jeg gider ikke starte på den nye skole. Men du skal jo. Jeg skal på skole. Ja, men jeg kunne meget bedre lide min gamle skole. Jeg gik i skole i Royal High. Hvorfor flyttede du så? Ja, det var da ikke mit eget valg. Den lukkede og slukkede. Men vil du så ikke vise mig rundt på den nye skole? Jo, den her skole den er også meget bedre alligevel. Er du sikker på det? Altså, jeg kunne ikke så godt lide Royal High. Er der måske bagetime på den nye skole? Det er der faktisk. Okay, så kunne det godt være, at vi skulle prøve den nye skole alligevel. Men vi skal lige vente på, at skolen starter. Den vil gerne have mig til at tage på natklub. Må jeg godt tage på natklub? Det må du godt, men det er jo ikke skole. Nej, det er måske heller ikke så ansvarligt, når man skal gå i skole. Første dag på den nye skole i morgen. Hvor er du henne? Jeg gik til natklubben. Nej, du tog ikke bare til natklubben. Okay, jeg skal lige... Ej, hallo. Jeg står bare og venter. Hvad er det her for et menneske herinde? Jeg vil ikke være på natklub. Men du ikke med ind og danse? Nej. Du får penge, hvis du danser på natklubben. Der er høj musik. Nå, det bemærkede jeg ikke. Det er altså alt for uansvarligt at være på natklub, når man skal starte i skole i morgen. Jeg går altså hjem og sover. Okay, men du må altså ikke stå på vejen. Nej, det må man ikke. Men jeg var på vej, jo. Og jeg synes også, du skal komme med hjem og sove, for ellers så er du ikke klar til at vise mig rundt på skolen i morgen. Det er også rigtigt. Det er nok bedst. Hvor bor jeg? Jamen, altså, vi kan jo starte med at gå ind i bilen og slå det ind i GPS'en. Er det din bil, det der? Ej, det er så dårligt parkeret heller ikke. Hvad for en bil skal vi så gå ind i? Altså, du har også en. Nå, okay. Nice. Du styrer. Men jeg ved faktisk ikke, hvor du bor. Ej, det tænker jeg, vi finder ud af. Pas på! Ja, hallo? Han kører en forkert side af vejen. Oh my god, man. Oh my god. Hvor bor du henne? Abevej 64. Nå, okay, det kender jeg godt. Jeg tror, det er lige ud. Ja, det er lige om lidt. Ja. Er det her? Nej, jeg er omme bag bakken. Okay. Er det tid til at gå i skole nu? Det er tid til at gå i skole nu, men I skal skynde os, fordi timen er allerede startet. Nej! Hvor blev du af? Jeg er inde i bilen. Jeg er teleporteret. Jeg er altså allerede i skole. Okay, så kører jeg så hurtigt jeg kan. Okay, det er godt. Kom nu, Emil. Vi kommer for sent i skole. Jeg skynder mig. Jeg er der lige om lidt. Jeg er på gangen. Kom nu. Vi skal tilbage, team. Eller madlavningsteam. Hjemkundskab. Hjemkundskab, ja. Hvad skal man? Der står på tavlen, hvad vi skal. Æble plus appelsin giver trekantsis. Ja. Det er ikke en is. Det skal du ikke bestemme. Jeg laver en is i dag. Hvis jeg putter den i fryseren bagefter, så er det der ved gud en is. Ligner det her måske en is? Ja, det gør det lidt. Hvad laver vi? Ej, stop. Ej, nej. Der kommer sådan alle mulige ting frem. Jeg skal ikke have det. Sådan. altså, hvor blev den af? Du har drukket den. Har jeg drukket den? Ja, hvis du klikker en gang til, så drikker man den. Jeg klikkede på andre ting. Jeg har ikke engang nået at se den. Nå, skal vi videre til en anden time eller noget? Næste time starter om 1 minut og 30 sekunder. Vi kan nå at lave en til, faktisk. Nå, jeg vil gerne møde min lærer. Er det hende herovre? Hende her med de store ben? Ej, hun gik. Nå, hun gad ikke at være lærer mere. Nej. Men man kan faktisk vælge at være lærer. Det er ikke mig. Man skal være god til skole, før man kan være lærer. Ja, det er i hvert fald ikke dig. Nej, det er ikke endnu. Men det er jo fordi, sidst jeg var i skole, der havde jeg klædt mig ud som en havfruedronning. Okay. Tror du også, det ville være godt, hvis jeg klædte mig ud som en havfruedronning her? Jeg tror måske, du bliver mobbet, hvis du gør det. Ej, så er det jo en dårlig skole. Nej, altså, det er sjældent, der er nogen, der klæder sig ud som en havfruedronning. Men det må man da godt, hvis man gerne vil. Ja, men... Hvorfor har du ikke sagt, der var is? Og det ville jeg ikke vidste. Oh my god! Der er pizzadej. Nej, jeg mistede min is. Jeg har fået en is. Wow. Du er da lidt af en chokoladegris, er du ikke det?
Et lyssværd. Ja. Et meget koldt lyssværd. Ja. Så. Isværd. Tag den. Nej, jeg spiste den. Nej, jeg kom til at spise mit sværd. Det var forfærdeligt. Jeg er blevet sabelsluger. Ja, jeg er lidt sabelsluger, ja. Skal vi til næste time nu? Ja, vi skal. Det skal vi. Ej, matematik, det er min yndlings. Er det din yndlings? Ja. Ej, jeg hader matematik. Wait, what? Og så siger du, jeg ikke må klemme ud som en havfruedronning. Der går en kylling med to monsterben der. Ja, det er sjovt, du siger det. Det ser lidt mærkeligt ud. Jeg synes, altså, jeg mobber ham der. Ej, det må man ikke. Man må ikke mobbe. Nej, det må man ikke. Nej. Stop mobning. Man skal... Nej, nej. Hvor er lommeregneren? Jeg har fået en lommeregner. Nej, jeg... Det kan jeg finde ud af. Det kan jeg ikke, det der. Okay, det er 13. Jeg synes, det er verdens dårligste til sådan noget her. Det er 9. Det er 14. Hvem må først have det? Ej, stop lige. Hallo, jeg står... Mål. Jeg klikkede forkert, fordi du snakkede til mig. Aha. Det var vitterligt ikke muligt, at det kunne blive det. Dårlige taber. Ej, hallo. Det var fordi, du distraherede mig. Jeg er færdig. Var du irriterende? Nå, men jeg var nummer 2, så. Men hvorfor fortsætter jeg? Jeg gider da ikke blive ved med at svare på dumme regnespørgsmål. Gå væk. Er du sådan en duks, der bare laver ekstra mange lektier? Nej, det er jeg ikke. Ej, hvor ser vi godt ud. Vi har begge to pandatrøjer på. Mm, og der er ikke nogen af os, der har mega ben eller et eller andet mærkeligt. Ej, det er så lidt fjollet. What is this? What? Ja, det er så lidt uhyggeligt. Der var jeg altså en bedre havfruedronning. Ja, måske må man godt klæde sig ud som en havfruedronning. Kan jeg det? Det ved jeg ikke. Men du kan prøve. Avatar. Ej, det ved jeg ikke helt. Har jeg tid overhovedet? Ja, du har rimelig god tid. Vi var jo hurtigt færdige med matematik. Hvad er rimelig god tid? Det ved jeg faktisk ikke. Og man kan putte alle mulige sjove ting på. Det har jeg faktisk slet ikke kigget på, det her. What? Er du dårlig til skole, eller hvad? Jeg er dårlig til at klæde mig ud i skolen. Ej, jeg vil ikke mere nu. Hvordan kommer jeg væk fra det? Kan du ikke vise mig, hvor toiletterne er? Det skal gå halvhurtigt. Jeg ved faktisk ikke, hvor toiletterne er. Siger du til mig, at du ikke ved, hvor toiletterne er? Du kan bare bruge den her. Nej! Nej! Ja, bare lige gå derind. Der er en plante her. Det er så sundt med gødning i naturen, ikke også? Men det er jo ikke natur. Clara? Du kommer til at lukke der prut, jo. Ja, det er så Claras skyld. Clara, hun stod lige op og skede i busken, mens jeg var der. Det var faktisk enormt ulækkert. Men prøv lige at komme her. Ja. Det her, det er dit skab. Hvorfor? Prøv lige at se, om du kan være derinde. Har du skidt i skabet? Nej, du skal bare lige prøve at gå derind. Ej, jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst, Emil. Det er jeg ikke sikker på. Jo, jeg skal bare lige se, om du kan være derinde. Nej, det er der kun nogen, der kan. Du lukker kun lågen, og så kommer jeg aldrig ud igen. Ny nej, team. Nej, det lover jeg. Jamen, jeg skal desværre til team nu, så vi kan lege skabsleje senere, ikke? Skal vi have fysik nu? Ej. Der er honning. Ja. Det kan jeg altså ikke huske. Jeg kan altså ikke lide ham, den høje sorte. Han ligner lidt en enderman. Jeg tror, han er sådan en, der mobber. Det skal han lade være med. Og isterninger. Ej, så skal jeg væk med det der honning. Og honning. Du kunne nok godt have beholdt honningen. Jeg tror, det skulle være i den rigtige rækkefølge. Jeg har faktisk ikke prøvet noget andet. Så skal jeg røre. Ej. Jeg var nummer... Der står, jeg blev nummer 1, så derfor får jeg 5 ekstra coins. Okay. Hvor er jeg heldig. Ej, var jeg god til det. Jeg lærte lige med det samme, hvordan man skulle gøre. Jeg var nummer 3. Ej. Men altså, hvad? Hvad er det, vi har fået? Lade? Prøv at drikke det. Hun eksploderede. Jeg tror, hun havde noget forkert. Det må man ikke i fysikstimen, det der. Jeg tror, det er ulovligt. Det er det, der står, der skulle. Ja, men... Hallo, de kan da ikke udsætte mig for sådan noget farligt noget midt i skoletiden. Hvad tror du ikke, mine forældre siger? Det ved jeg ikke. Det må I tage til skole hjem samtalen. Nå, men skulle vi prøve at lege skabsleg, så kan du lige gå derind. Nej. Jo. Nej, men jeg skal bare lige se, om du kan være derinde. Men det er fordi, du har hat på, jo. Mhm. Det er altså sådan, jeg finder ud af, om du er ved at udsætte mig for noget rigtig forfærdeligt. Det er ved at se, om du selv har lyst til at gøre det. Det er fordi, du er den nye, jo. Og det er sådan et ritual, man skal gøre, hvis man skal være med i klubben.
Okay. Jeg er klar og gør det, sådan. Ja. Ej, kan hun ikke komme ud igen? Ej, Emil, har du lukket Clara inden? Nej. Ej, Emil! Jeg tror ikke engang, det er Clara, der er derinde. Nå, men det var hun. Jeg skulle bare lige se. Ej, jeg kan godt være herinde. Ja, okay. Det tror jeg altså, alle kan. Ej, se, der er også en, der gemmer sig her. Se, hun gemmer sig. Jeg tror altså, det er et forfærdeligt sted at lege gemmelejr. Ja. Hvis man bare skal gå og åbne alle skabene. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg har altså nogle quests. Jeg skal tage til bowling, og så skal jeg bage en pepperoni-pizza. Okay. Ej, jeg har det nogle helt andre challenges. Nå, jeg går også lige ind og laver en pepperoni-pizza. Det kan du sagtens nok gøre. Bum bum. Der er pepperoni på. Hvordan bager man? Ja, der skal ikke mere på. Det gør du herover. Okay. Jeg er en god pizzabager. Jeg har øvet mig både i Adopt Me og i Bloxburg, tror jeg. Mm. Sådan, gennemført. Jeg vil ikke have pizzaen, den kan en anden tage. Ej. Haha. Kan du ikke få den? Nej, jeg kommer til at spise den, mul. Du skal ikke spise pizza i skole, det er da usundt. Jamen, jeg fjernede den også med det samme, kastede den direkte i skraldespanden. Vi må slet ikke have sådan noget usundt noget på skolen. Nej. Vi må kun spise frugt. Frugt? Og rugbrød. Det er frokosttid, sådan. Det er min yndlingstime. Ej. Bare vent, så du ser, hvad man skal gøre i frokosttid. Man skal vel spise? Altså. Hvor er mad? Jeg sætter mig her, og så venter jeg på, at der bliver serveret. Jeg vil gerne bestille en falafel sandwich. Værsgo. Nå. Ej, hvad laver du? Vil du have noget ketchup? Nej, jeg vil ikke ketchup. Nej, stop med at kaste med ketchup. Det må man ikke. Hallo, jeg vil gerne bestille den der falafel sandwich. Ej, man kan få pizza. Lad være med at kaste med sandup. Emil. Jeg rammer jo ikke engang. Oh. Du kastede ketchup lige hovedet på mig. Hvad laver du? Nu får du så. Nu skal du få den der tomat der. Nej. Jo, lige dit ansigt, Emil. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke. Se, der er godt, men rammer skidt. Stop. Du har haft mega mange forsøg, før du ramte mig. Emil, stop så. Man må ikke kaste med maden. Det er madspild. Ej, jeg ramte den anden. Vi spiser det bagefter, jo. Spiser? Nej, jeg skal ikke spise noget, der er ligget på jorden. Din klammert. Hold nu op. Du flytter dig hele tiden. Det er derfor, det ikke skal ramme mig. Hår! Nej! Nej. Nej, det er jo, det er mig, der kaster med den, jo. Jo. Du ramte mig slet ikke. Det er bare fordi, det er en, jeg venter på, at jeg kan kaste med. Jeg ramte dig igen. Jeg gider ikke. Jeg vil spise frokost. Er der måske, sådan? Måske vi kan få tid til at sidde ned nu. Jeg tager en burger. Hvad er det for noget usundt frokost, man kan få? Jamen, der pizza var og burger og hotdogs. Excuse me. Var det dig, der kastede et salathoved lige i hovedet på mig? Ej. Nu spiser jeg frokost. Med eller uden salat. Nej, man skal kaste med ting, jo. Det er jo en del af opgaven. Ellers har man ikke bestået frokost. Det er jo det. Ja, nu har jeg kastet. Kender du ikke det fra folkeskolen? Men hvor dengang, hvor man skulle kaste med mad på hinanden, eller så dumpede man? Jeg tror, at hvis det var noget, som vi havde oplevet, så havde jeg nok kunne huske det. Nå, vi gjorde det ellers rigtig meget, der hvor jeg gik i skole. Det gjorde vi ikke. Jeg kan huske, der var en, der prøvede at lave karamel ved at stille en mælkekarton med noget sukker i på radiatoren. Det var ret ulækkert. Det tror jeg ikke blev særlig godt. Jeg tror ikke lige, det er sådan, man laver karamel. Jeg troede faktisk, at karamel det kun var sukker. Som på en eller anden måde var blevet flydende. Det kommer da an på, om det er en flødekaramel. Åh. Vi skal til saveteam. Det hedder sløjt. Sløjt, så. Ej, nu bliver du mobbet. Det var sløjt sagt, det der, Emil. Det var sløjt sagt. Jeg vil gerne til saveteam. Okay, hvad skal vi brænde i, eller hvad skal vi skære i? Jamen, vi venter lige 30 sekunder på, at læreren han kommer. Okay, jeg vil gerne hilse på ham, jeg skal huske at være høflig. Nå, ja, det er egentlig lidt sjovt, for jeg kan faktisk ikke huske, at vi har set nogen lærere. Men hvad? Er lærerne her ikke? Der står bare på tavlen, hvad vi skal. Jeg tror, det er fordi, de skal spare penge, så har de ikke råd til lærere. Ej, jeg havde lige forberedt mig på at skulle hilse på læreren, så jeg kunne være rigtig høflig og få høje karakterer. Ej, din duks. Du skal ikke kalde mig en duks. Ej, nej, puha. Den skærer hårdt, den der.
Så man skal... Åh, en rocket. Ja, ja, ja. Sådan. Jeg har lavet en raket, og jeg skal da male den blå, rød, rød. Ja. En rød rumraket. Njom. Njom, njom, njom. Ej, hvad? Nej, nej, der er ild i, der er ild i. Hvad laver du? Vent, what? Den fløj væk, da den der lunde gik ud. På kasten. What? Nej, nej, nej. Nej, nej, min raket. Nej, bliv her. Njom. What, sindssygt. Jeg skal have den tilbage. Nej, det kan jeg ikke. Du kan lave en ny. Ej, det gider jeg ikke. Nå. Du prøver ikke at gå efter 13-tallet. Emil, hvornår er der toiletfag? Altså, det kan man jo ikke, altså. Det kan man det godt. Det kan man jo ikke. Det kan man altså godt. Ej, hvem har taget sin cykel med? Åh, det er en flot cykel. Kan jeg ikke også få sådan en? Den er faktisk rigtig flot. Jeg har faktisk også taget min cykel med i skole. Prøv at se. Nej! Man må ikke køre på motorcykel indenfor. Emil! Emil, stop! Emil, det er farligt. Jeg må godt, jo. Det kan du altså ikke bare, det der. Kan jeg ikke? Nej. Hvor er min cykel og motorcykel og alt det der? Shop. Du har en bil, men den kan du ikke køre rundt med indenfor, for det må man jo ikke. Kan man købe nogle penge? Altså, du kan købe med de penge, du har. Jeg har jo næsten ikke nogen. Jeg kan jo ikke købe en UFO, hvis jeg ikke har penge til en UFO. Men jo bedre karakter du får, jo flere penge tjener du. Mener du det? Ja. Men der er jo ikke nogen lærer til at give mig karakterer. Jamen, det er derfor, at du bare skal gøre det rigtig godt, når der står på tavlen, hvad du skal. Det var det, jeg har hørt. Jeg kan købe en flot cykel. Sådan, sådan. Den er faktisk rigtig fin. Men du har ikke cyklet indenfor. Jo. Fordi du kører på din motorcykel indenfor. Så skal jeg vise dig, hvem der kører hurtigst. Jo. Jamen, jeg kører jo ikke hurtigt, fordi så ved jeg da godt, jeg crasher ligesom dig. Jeg prøver da ikke at ødelægge noget. Ej, hvor er den flot, den her cykel. Den er simpelthen smuk. Tak, jeg har selv købt den. Nej, det har jeg. Okay, nu er det idrætstime. Så kører vi lige derud, ikke? Ja, men hvad er det for en, der er to slags idræt. Okay, det er den år, vi skal være udenfor. Yes! Åh, oh, nej. Kørte du bare igennem døren? Er det ikke ja, farligt? Ja, det kan man godt. Okay. Det ligner en glasdør, men der er ikke noget glas i, så man kan bare gå igennem. Hvem er det, der har klædt sig ud som en mutant kylling? Jeg tror, det er den samme, der var en kylling før. Jamen måske. Altså. Nå, hvad skal vi her? Vi skal løbe. Vi skal løbe. Det er simpelthen løgn. Men må man godt cykle? Tæller det? Det tæller, når man hopper af nogle gange. Men hvorfor skulle man så gøre det? Jeg ved det ikke. Jamen, så løber jeg bare på mine ben. Det er fint. Ikke noget problem. Jeg løber 300 på min motorcykel. Men du sagde jo... Du sagde jo, at man ikke... At det tæller jo ikke på motorcyklen. Det tæller, hvis man hopper af efter et lille stykke tid. Njom. Jamen, hvis du hopper af, så kører du heller ikke på den mere. Nej, men hvis du flyver af... Nå, kan man det? Njom. Ej, jeg kan altså godt lide min flotte damecykel. Den er virkelig fin. Den passer faktisk perfekt til dig. Tak. Jeg føler mig også bare så flot. Hov. Ja, der var tilskuerpladserne. Hvad laver du? Njom. Upsen. Altså, hvornår kan man bowle? Det tror jeg vi kan gøre, når vi har fri. Vi har fri nu, har vi ikke? Eller vi har først fri klokken 4. Jeg har så mange timer. What, klokken er kun 1:30? Ja, vi skal være i skole i mange timer på den nye skole. Oh my god. Men hvis du keder dig, så kunne vi faktisk også lige spille lidt fodbold. Ja, jeg vil gerne spille fodbold. Og så er du målmand, og så er jeg Christian Eriksen. Kom så. To bolde på banen. Det tæller stadig. Det må man ikke. Det tæller stadig. Nu scorer jeg på straffe. Haha, jeg vandt. Det var mig, der scorede. Han kørte min bold af banen. Han kørte ind foran med sin motorcykel. Jamen, det tæller stadig. Det tæller stadig. Det er snyd. Det gør det. Sådan gør det altså ikke i EM. Kæmpe kylling på banen. Det tæller stadig. Hvad i alverden er det der? Det er ikke godt at vide, tror jeg. Det virker lidt uhyggeligt. Han ligner en dårlig Pokémon. Hvornår er det tid til næste team? Om 7 sekunder, 6. Hjælp dem, ja. Skal man tage sin cykel med?
Ja, altså, så kan du komme hurtigere til team. Ja, det er klart, men altså sådan, kan man spawne den, eller skal man altid hen og hente den det samme sted? Du kan bare spawne den igen. Okay. Emil, hvilken vej skal vi? What? Oh, så du lige det trick der? Ja, det så jeg godt. Ej, hvor er jeg sej. Hallo, der er nogen, der kører mig ud, når jeg prøver at komme ind. Så skal vi til weight room. Vindtårer? Vægtløft. Nå, ej, det kan jeg simpelthen ikke i dag. Jeg er så øm i mine muskler, fordi jeg bare har trænet i forvejen. Jeg tror, jeg er helt vildt god til det her. Jeg skal bare have den allertungeste vægt. Ja, det var ikke det, du sagde i går. Jeg har også den allertungeste. Ej, det kan du jo ikke. Nej, vent, vi skal bruge den gule. Skal du ikke bruge den gule? Det er jo en tøsevægt, jo. Det dyrer jo slet ikke. Men det siger den altså, man skal. Men det er sådan noget, man bruger til supertræning, jo. Ah, det er måske de grønne. Ellers fordi, hvis man kommer til at slå sig selv i hovedet med dem her, mens man danser, ikke? så ligger man ned. Ej, du gør det jo alt for langsomt. Prøv at se mig. Nå, jeg vidste ikke, man kunne gøre det hurtigere. Okay, jeg kan godt. Fordi jeg er stærkere end dig. Man kan se det på min højre arm. Jeg tror så, Astra, hun er blevet overfaldet af sådan en vægtstang der. Ej, det er slet ikke nok træning. Jeg er nødt til at tage noget mere. Emil, du kan slet ikke træne så meget. Du kommer til at være sengeliggende i morgen, jo. Så. Og så skal vi op på løbebånd. Hvad blærer du der for? Så alle damerne jo. Hallo, jeg troede, vi var kærester. Det er vi jo også. Så skal du da ikke blære dig over for andre damer? Jeg skal jo blære mig over for dig. Hvordan? Og hvordan er jeg alle damerne? Det ved jeg ikke. Altså, de andre, det er sådan nogle kyllingemennesker og Mickey Mouse, og jeg ved ikke hvad. Ja, nu finder du på dårlige undskyldninger. Jeg får en gul en. Nej, stop nu. Sådan. Ej, det der øvelse var meget nemmere end armbøjninger. Hallo, den træner der bare nogle andre ting. Det er bare fordi, du har sådan en regnorms mavemuskelgruppe, altså. Prøv lige at se mig. Ja. Det går mega stærkt. Nå, så kunne man godt drikke noget vand nu, tror jeg. Ja, hvor er vandtimen henne? Det er der faktisk også, men jeg tror ikke, vi har det i dag. Hvad? Det vidste jeg slet ikke, man kunne. Prøv lige at komme her, Mona. Au! Bum. Au! Stop! Jeg fik en næv lige i øjet, mand. Er du ude på at give mig et blåt øje? Man har kun den sjov, man selv laver. Jamen, det er ikke sjovt at give andre mennesker blå øjne, Emil. Så har du forkerte prioriteringer i livet. Men det var bare det, vi gjorde, dengang jeg gik i skole. Nej, det var det ikke. Nu synes jeg, du finder på løgne. Hvordan er det, de har parkeret deres tandemcykel der? Så du det? Næh. Du parkeret på hovedet. Det må man ikke. Er der også en skole, hvor alle bare cykler på gangen? Har du nogensinde været ude for det? Ja, alle de gange, jeg har gået i skole med dig. skal jeg tage hjem nu? Ja, nu er det hjemmeteam. Hjemmeteam, sådan, det er mig. Men hvorfor bor vi ikke sammen? Ja, det er jo fordi, at vi ikke er gamle nok til at bo sammen, jo. Jeg vil gerne bo sammen med dig, eller nej. Fordi så har jeg ikke køleskabet for mig selv. Og jeg kan købe ting til mit hus. Der er planter. Jeg skal have et stort træ. Det er stort. Jeg har slet ikke købt noget til mit hjem. Mener du det? Ja. Er du kedelig, eller hvad? Nej, jeg har købt en motorcykel i stedet for, jo. Jeg skal lige have det store træ her. Lige der. Men hvad en sci-fi plant? Det skal jeg ikke have. Men hvad, er der så slet ikke mere skole for i dag? Nej, ikke for i dag. Så det var simpelthen min første skoledag? Det var det faktisk. Slutter du af med et pyjamas party? Jeg synes godt nok, der er mange piger hjemme hos dig. Hvorfor er dit pyjamas party bare fordi der er piger? Fordi det hedder det ikke, hvis det er drenge. Hvad hedder det så, hvis det er drenge? Drengeaften. Okay, men så er det da bare piger, men hvem er det, der har parkeret sin bil i mit vindue? Hallo? Det er ikke mig. Ej, for dårligt altså. Man kunne købe et andet hus, hvis man gerne ville. Det har du jo ikke råd til endnu. Det er du for dårlige karakterer til. 3.200 Robux. Ja, nej tak. Måske en anden gang. Jeg er slet ikke inviteret til din fest. Jeg har da ikke, altså jeg holder slet ikke fest. Jeg tror også, jeg har låst mig ude i mit eget hus, altså. Så er det en rigtig god fest.
Men kan man ikke ændre på vægfarve og sådan noget? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke prøvet. Du er utrolig dårlig til det her. Men det er fordi, der. Jeg fokuserer al min tid på at gå i skole, jo. Okay, men nu har jeg ligesom lært det. Nu har jeg lært, hvordan man gør. Nå. Det er flotte farver. Det er ligesom i Bloxburg. Og hvad skal jeg så have på gulvet? Hvis du bruger al din tid på at renovere huset, så har du slet ikke tid til at lave dine lektier. Men er der også lektier? Ja, selvfølgelig er der det. Åh, nej. Lektien er, at vi skal gå på natklubben. Jeg skal ikke på natklub. Det er farligt. Men det står der, vi skal. Ej, hvad er det for et spil, der opfordrer folk til at gå på natklub? Sådan noget gør man altså ikke. Er vi så slet ikke på natklub? Altså, det ved jeg ikke, Emil. Jeg har da ikke tid. Jeg er da ved at ændre på mit gulv. Nå. Jeg er altså færdig med mit gulv nu. Okay. Er du gået herud? Hvad der? Nej, hallo, luk døren. Ej. Du må ikke kigge. Ej. Hvad laver du? Du må ikke låne mit toilet. Jeg vidste ikke engang, der var et toilet. Man skal da banke på først. Jamen, altså, jeg banker da ikke på, når jeg går ind i nye døre i mit eget hus. Ej. Ingen gang. Jeg går ikke ind i dørene. Kan man få lidt privatliv, altså. Nej. Nu går jeg hjem. Nej, jeg vil med. Det var lov. Det kan du ikke, det der. Helt ærligt. Jeg ved ikke, hvor mit hjem er. Nice. Nå, men god tur hjem, så. Vent. Var der noget med nogle lektier? Skal vi huske at lave lektier? Ja, det gider jeg da ikke at fortælle dig. Vi har ikke været til bowling endnu. Se, det kunne have været vores lektier, men det gad du jo ikke. Du havde travlt med at lave gulve. Emil. Hov, gud, jeg har en bil. Jeg vil have min cykel. Vent, er det allerede en ny dag? Mener de det? Ja. Og jeg har ikke engang noget at være til bowling. Det kan vi gøre efter næste skoledag. Men, Emil, eller, må jeg godt holde fri i dag? Jeg føler mig lidt syg. Ej. Jeg har lidt ondt i hovedet og sådan noget. Så jeg tror, jeg skal desværre have bowling-behandling. Men du ved godt, hvis du er rask nok til at gå til bowling, så er du også rask nok til at gå i skole. Hvad siger du også, det sådan, når man skal til lægen? Nå, hvis du er rask nok til at tage til lægen, så er du også rask nok til at gå i skole. Det er jo behandling. Selvfølgelig. Hvad er behandlingen ved at tage til bowling? Det er fordi, så kan man komme af med sine frustrationer og kaste en bowlingkugle lige i hovedet på dig. Hva? Det må du da ikke. Jo. Og desuden, så er du slet ikke stærk nok til at kaste med sådan en. Sagde jeg virkelig, det er højt? Det skulle jeg virkelig ikke have sagt højt, det der. Nå, men jeg tror, at vi kører min vej, og så tror jeg, at jeg vil sige tak for i dag. Jeg er rigtig glad for, at du viste mig rundt i skolen. Det var en rigtig god første skoledag. Ja, det var det. Mm. Det mangler at bowle, men det må jo så nå på et andet tidspunkt. Der er masser af dage nu, men alle sammen, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her, så husk da lige at smide videoen et like, og skriv det også gerne til mig. Og ellers, så håber jeg, I får en super dejlig dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej.